På Thorup Strand har 20 fiskefamilier dannet et bæredygtigt kystfiskelaug. For at sikre deres fremtid i fiskeriet er de gået sammen om et fælles mål. Jamen det er skånsomt fanget fisk og bæredygtig fiskeri, så vi ikke ødelægger naturen. For ødelægger naturen, så har vi ikke noget at leve af til sidst. Kystfiskelauget opkøber alle fangstkvoter, de kan få fat på, og derefter øremærker de kvoterne til det bæredygtige og naturskånsomme fiskeri. Jamen har vi ikke lavet det her kystfiskelaug, så har det set meget sort ud. Altså så har der ikke været rigtig noget fremtid i, fordi så er kvoterne inde på de store skibs hænder, og så har vi ikke haft noget fisk. Og så er det lukket lige stille hernede. Jeg synes simpelthen, det er så positivt, at der er fiskere, der går ind i det her. Altså, fordi hvis man siger fisker, så tænker man ikke nødvendigvis bæredygtigt, vel? Altså, og hvis man har været på Thorup Strand, altså det er nogle folk, der kan flytte noget. Hvis vi kan flytte det der rundt til alle dem, der fisker, så synes jeg, så er der ved at være noget spændende i det, ikke? Vi har vurderet, at det er et unikt projekt, som sammentænker nogle ting, som ikke normalt bliver tænkt sammen, og det er naturbeskyttelse, det er et fællesskab, et lokalmiljø, der har brug for arbejdspladser, og så er det behovet for at bevare fiskebestandene og samtidig også levere nogle gode fødevarer til danskerne. Det er kutteren her, HM 800 Jammerbugten, der er nøglen til nordjydernes forretningsmodel. Kutteren bliver indrettet som en fiskebutik og skal fra 1. oktober ligge til kaj i Nyhavn. Herfra skal der serveres nyfangede fisk fra Jammerbugten og Skagerrak til nysgerrige københavnere. Det skal være en oplevelse at komme herind, sådan så at man også får en oplevelse af Thorup Strand. Det har så stort potentiale. Det møde mellem København og Thorup Strand, det bliver stort. Og der tænkes stort. Her bygger Kystfiskerlauget et nyt pakhus på knap 1200 kvadratmeter. Isværk og kølesystem bliver drevet af et solcelleanlæg på pakhusets tag, mens der under taget skabes lokale arbejdspladser. Når vi kommer ind med fisken, så kommer de unge mennesker ned og renser fisken og får at vejde, hvad fisk det er. Og så bliver det kørt til København om natten, så der er frisk fisk på båden næste dag i København. Men hvorfor skal den bæredygtige fisk hele vejen til København? Der er 2 formål. Det ene formål det er, at fiskerne skal have en lidt bedre pris for deres rødspætter. Det andet formål det er, at vi skal gøre københavnerne bevidste om, at der findes en bæredygtig måde at fange fisk på, og det er den måde, det er de fisk, man skal købe. Forventningerne er høje her på Thorup Strand. Fiskeriets fremtid kan sikres, hvis københavnerne tager godt imod. Jamen, jeg håber, vi kan sælge næsten det hele derovre, så vi kan lave en god økonomi hernede, og det bliver bevaret mange generationer endnu. Men den anden forudsætning for Kystfiskerlaugets overlevelse er, at der er nogle fisk at fange. Og derfor er skånsom fiskeri helt afgørende for de 20 familier. Det er nok, fordi vi er født og opvokset. Det er kommet ind med modersmælken, kan man jo sige. At vi er jo altid gået hernede som børn, og så er vi kommet til at holde af det erhverv. Derfor skal vi passe på miljøet. Og så at vi fisker med skånsomme redskaber, der ikke ødelægger havbunden og yngleområderne for fisken. Håbet er, at det skånsomme fiskeri udvides med flere andelspartnere til Kystfiskerlauget. Jamen det er jo, at det skal blomstre. Vi får nogle flere unge inden fiskeri, der kommer flere både hernede igen, som var engang. Jamen det betyder alt for os. Altså, hvis vi ikke lykkes, så dør byen her, så bliver det til en spøgelsesby, så er der ikke noget tilbage. Fiskeriet det er jo det hele hernede. Det er det hele alt.